Han har ikke bolden, hvis den sidder forkert. Husk nu vores gode arbejde. De er trofaste, og de får ingen løn. Lad os aldrig. Passer den? Fordi jeg skal lige hjælpe nok igen. Men der skal få dine fingre ikke bliver klemt. Jeg tror ikke, din mor pakker nøjes med 4 fingre på dig. Jeg tror ikke, din mor pakker nøjes med 4 fingre på dig. Hold kæft, Hilde. Martin var parat til at stoppe, mens der er stille. Og stop.